Jeg stopper her. Ja, når du skal herned, så er det jo i orden. Jeg har altså ikke lyst til at hoppe her. Du bliver overbrændt. Se det der ude bagved, det har også kun to masker. Og det er jo større end det der. Nå, den her også, Mion, okay? Det gør den, så den er. Det gør den blå, der er lige bag den også. Den her også, Mion. Hvad? Den blå der. Den her også, Mion. Mira 2. Nå, okay. Det er Mira 3, den blå. Mira 2, og den der anden hedder bare Mira. Ja, den blå er 3, ja. Er det 3? Ja. Det er jo mit. Er det godt, den ikke her, Kurt? Det står lige der. Ja. Hvis jeg kravler på en af der. Ja. Jamen, prøv at kigge, hvad det er for nogle sko, jeg har på. Ja, jeg vil gerne. Det er det, hvad? Det er det, hvad?
Pakkekasse 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er rart at lige have en pande og en gryde måske, og lige, du ved. Og havregryn. Jeg kan godt lade sig gøre, hvis man vil lige for dig. Ja. Ej, det er meget lækkert på arbejde. Frikadeller, så lige hurtigt at varme dem, og så har han rødkål til. Morgen Emil, han har været der først med stikflæsk, men det er til sidst dag, der bliver varmt. Ej, Emil. Fem meter! Om der er nogen derude og kravle med skive i vandet. Ja, jeg flyver lidt rundt på den gang. Så der er nogen derude og kravle på det derude skive i masken derude. Ja, meget, meget glad for rejer. Det ligner en fugl. Nej, for dem har du gerne. Ja. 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 Den er spændt fast. Er der ikke 200? Er der ikke 200? Nej, jeg kan ikke komme til en mindre. Men jeg så også en lille smule over. Der er en anden mand, der gerne vil smyve sig ind på, tror jeg.